Hey, hvad så Chillas? Statik her, og velkommen til et afsnit af PC Byg. I dag skal vi kigge på en PC til 9.500 kroner, som er lige præcis til dig. Ja, lige præcis dig, som skal have en streaming PC med et relativt moderat budget. Så du får en AMD 8-kerne CPU, 16 GB RAM og et rigtig lækker strømforsyning i et fandens lækkert kabinet. Så hvis det lyder sådan noget for dig, så lad os komme i gang. Til CPU'en, der skal bruge en AMD Ryzen 7 1700. Så det er den helt nye AM4 CPU, som har 8 kerner, 16 threads og har en turbo boost op til 3,7 GHz. Og siden af det her, det er en Ryzen CPU, så betyder det, at du ikke kan overclock den. Og du burde i hvert fald kunne få mellem 3,8 og 4,1 GHz, afhængig af sample og køling osv. Samtidig med det, så har den en stokkøler med RGB-lys, så du rigtig kan vise den over for dine venner, hvor awesome du egentlig er. Ved at spende 3.000 kr. På en 8-kerne CPU. En hurtig note, det er, at hvis I skal spille og kun spille, så vil jeg hellere anbefale en i5 eller en i7 Kaby-Lake CPU. Men skal I streame, altså mere stream end spille, eller I ikke er helt sikre på, om I vil streame eventuelt, men ikke gider sådan at bruge, du ved, 5-6.000 kroner på en Intel CPU, f.eks. en 6900K eller en brugt 5960 osv., så er den her Ryzen 7 CPU et virkelig, virkelig godt bud. Bare lige hurtigt sige det. Til motherboardet, der kan bruge en MSI X370 Gaming Pro Carbon. Så hvad den ikke har, det burde i hvert fald kun være de absolutte top dogs, som måske koster 1000 eller op til 2000 kroner mere. Så den har alt, hvad du skal bruge, og lidt ekstra til. Den har blandt andet et isoleret, opgraderet lydkort med 7,1 surround eller optisk audio. Den har USB 3.1 Gen 2, USB-C, og så har den SLI-support, og den har RGB-lys, og den har 64 GB RAM support op til 3800 MHz, mener jeg, hvis det er, jeg kan ikke helt huske det, sorry. Og så har den blandt andet forstærket RAM slots, og så har den forstærket PCI Express slots. Og selvom at det måske ikke er verdens bedste køleelement, så kan I for eksempel bruge den her PCI Express shield, hvis I ikke kan lide looket af jeres SSD. Bare lige holde øje med temperaturen, hvis det er. Indenom med det, så har den selvfølgelig AM4 socket, understøtter fuld overclocking og har den her rigtig, rigtig cool design. For ikke at tale om, at de har den her bil på kasse, altså, det er sådan lidt nice. Det. Så for 1600 kroner får du altså et virkelig godt motherboard for dine penge. Ikke nok med det, så kan du få spillet For Honor, hvis det er, at du kommer her til at købe motherboardet inden den 18. april i år. Så jeg synes helt klart, at I skulle overveje at købe det motherboard. Jeg er selv måske lidt MSI fanboy, sorry to say, men jeg kan i hvert fald fortælle jer, at jeg har aldrig nogensinde haft store problemer med MSI motherboards, de kører bare 100%. Til grafikkort, der kan bruge en Gigabyte Radeon RX 470 GT Gaming, så den har 4 GB GDDR5 hukommelse, så det burde egentlig også være ganske udmærket. Takket være dette system her, som vi har fået konfigureret her over tid, så kan du spide et nummer 2 RX 470, eller vente på, hvad Vega kommer ud, eller hvis du får en RX 480 på tilbud, eller sådan noget lignende. Gigabyte har måske ikke verdens allerbedste køler. De har desværre haft lidt sådan en kontroversiel køler over på RX 480'eren, men siden RX 470'eren er noget mere low-end chip end RX 480'eren, eller sådan meget lidt, men altså, det trækker i hvert fald noget mindre strøm, har det været lavet TDP, så det udleder mindre varme, og det tænker jeg sådan, det burde ikke være det store problem med kølingen. Selvfølgelig skulle det ske, at der er en her, der kan fortælle mig, hvad den her køler her, den suger altså max anus her, så skal jeg selvfølgelig nok rette det med at give et andet link eller sådan noget lignende. Ellers så kan I tjekke beskrivelsen for, hvis det er, jeg ændrer det. Anyways, tilbage til den her, den har det der seje sort-orange look, ja, jeg elsker seriøst orange, så har den en backplate, det er sgu egentlig ret lækkert, så har den en 8 pin stik, så det betyder, at hvis du vil, fordi ret til de fleste strømforsyninger, der går en ledning her med en 8 pin, og så er der altid lige en ekstra, som typisk er til dem, der skal have to strømstikker, det kan næsten køre på en af dem, så lidt strøm tager faktisk en RX 470, det var, så kører den sgu. Men hvis jeg hellere vil have en GTX 1060, selvom at jeg måske ikke er helt enig i det, personligt i hvert fald, ikke for at lege fanboy, så skal jeg selvfølgelig nok smide nogle 1060'er og måske en eller anden 1070'er eller en RX 480 under beskrivelsen. Det kan I tjekke ekstra listen i øvrigt, hvis I har lyst til det. Men for under 1500 kroner får du altså et kick-ass grafikkort for dine penge. Og tro mig til, jeg ved godt, at mange af jer tænker, hvad så med RX 500-serien? Jeg er ked af at sige det, men det ser ud til, at det er rebrands i år. Muligvis, men det er rygter. Så vi er jo nødt til at lige vente her om en måneds tid for at se det. Men for lige nu, RX 470 for 1500 kroner. Til RAM, der kan bruge 16 GB CoreShell Vengeance LPX på 3000 MHz. Så jeg har hørt sådan lidt rygter og hister her igen. Jeg er kølet træt i Ryzen-nyheder, det er så sorry about that.
Men hvad jeg har hørt, det er, at 3000 MHz er lille bitte smule svært at kunne opnå på Ryzen-platformen. 29-33 MHz, tror jeg, hvis de fleste kunne få den op på. Og det er jo egentlig tæt nok på, hvis jeg selv skal sige det. Så 3000 MHz, lad os nu sige, hypotetisk, at motherboardet her måske kan køre de 3000 MHz uden problemer. Og lad os nu sige, en BIOS-opdatering kunne yderligere gøre det bedre med RAM-platformen. Husk nu, Ryzen er faktisk en rigtig, rigtig ny platform, så alting er fuldstændig nyt. AMD har ikke prøvet det her før, og der er rigtig mange ting, der skal gå i spænd. Så lad os nu sige hypotetisk, du kan måske køre 2600 MHz eller 2900 MHz på rammene, og ikke 3000. Lad os nu sige, at en BIOS-opdatering gør, at så kan du køre 3000 MHz. For eksempel, jeg siger det bare. Om ikke andet, så hvis det er tæt på 3000 MHz, så er det sgu finere. Anyways, nok snak omkring det. Corsair laver egentlig ganske udmærket RAM. Han har meget det der understated look. Og så kan jeg godt lide det der med, at vi har stadigvæk det der RGB-lys, som for eksempel fra motherboardet af. Så det betyder, at vi har det der sorte look, også på grafikkort for eksempel. Og så har vi lige lidt hints hister her af lidt orange og lidt RGB osv. Det er sådan lidt det tema, jeg prøver her. Så for 1000 kroner, så har RAM-priserne stedet a huge ton meget her på de sidste, men desværre, der er nogen her, der er nødt til at betale, og det er heldigvis ikke mig. Så for 1000 kroner får du i hvert fald rigtig, rigtig god 16 GB RAM. Til SSD'en, der kan vi bruge en Samsung 850 EVO, og jeg har valgt den på 250 GB, undskyld, og så har den en M2 formfaktor, og det var det, jeg fortalte jer før med, at hvis I vil, så kan I sætte den her i. Der er endda to slots, der sidder en hernede og en heroppe. Og som sagt, I kan selv vælge, om I bruger den M2 Shield, men det har ikke vist sig at give noget bedre køling af det, men det er bare, hvis I gerne vil gemme den der grimme, grønne PCB. Jeg synes personligt, det er grimt, men hey, jeg skal ikke styre det. Det er jeres kommende PC, formentlig. Så for 824 kroner får du altså en SSD, der har legendarisk kvalitet. Samsung ved sgu bare en ting eller to. In fact, jeg har en Samsung 850 EVO 2,5 tomme SSD i min main rig. Oh god, man, den har altså været igennem rigtig, rigtig mange opstart der, og den kører sgu bare, det kører sgu egentlig bare, så det er derfor, jeg er begyndt at anbefale dem her, fordi jeg er overbevist om, at det her, det er sat ned med kvalitet, inden vi går over Enterprise og Pro-versioner, hvilket ærligt talt ikke er noget værd, ikke min værd i hvert fald. Men altså, hvis I gerne vil have 500 GB version, så tjek ind til ekstra listen under beskrivelsen, by the way. Så for 824 kroner, du får et super, super lækker SSD, som burde kunne tilfredsstille langt de fleste, for en relativt god pris. Tag på trækning af, at SSD'en er stadig blevet dyrere. Til harddisken, det er så vores hovedoplæring, fordi igen, vi skal have en streaming PC, det betyder, at du måske eventuelt vil have en masse spil på, måske en masse optagelser osv. Så en 1TB Seagate Barracuda harddisk blev lige mit first choice. De viser dog billedet af en 3TB, men tro mig, det er fuldstændig det samme. En harddisk er en harddisk, mere eller mindre. Så det er en 7200 omdrejnings harddisk, og det betyder, at den har ganske udmærket hastigheder på sådan 1,5 MB sekundet op til i øvrigt. Og så som sagt, du kan bruge den til nogle spil og nogle medier osv. Du kan så du købe en mere, for eksempel, og så lige købe to og sådan nogle monstrositeter og noget, undskyld mine ordforråd. undskyld, det er klokken 1 om natten. Så køb eventuelt to og sådan en her, så kan du have en til spil, og så en til spiloptagelser. For eksempel, hvis I har lyst til det. Så for 400 kroner får du faktisk en pissegod harddisk for dine penge. Alternativt så kan du gå op med Western Digital Red, for eksempel, som er en mere Enterprise-version. Eller Seagate Enterprise, for eksempel, eller gå med Toshiba, det skal I selv styre. Men Seagate, det er mit go-to-valg. Til harddisken slutter røv, det var ikke harddisken. Til strømforsyningen kan du bruge en EVGA Supernova 550G3. Så G3'eren er lidt mere en revised version af G2'eren, og personligt har jeg 650 G2'eren i min HTPC, og takket være den Eco Mode Technology, jeg kan faktisk ikke huske, om den er, har den egentlig Eco Mode Technology? Nej, det har den ikke, lige meget. Fordi den her, den har blandt andet forbedret blæser, sjovt nok, jeg ved ikke, hvor godt I kan se det, men den har faktisk EVGA's E-mærke her på. Det er faktisk lidt ironisk, men det er sgu ellers en lille fræk detalje. Så er den 80 plus gold certificeret fuld modulær, så det betyder, at du kan mere eller mindre koste mig til dit cable management, så meget du har lyst til. Og der får du kun 784 kroner. Og hvis du spørger mig, 550 watt er mere end nok til at køre i systemet, og du kan stadigvæk overclock Ryzen CPU'en ganske fint. Husk nu, den har kun en TDP på 65 watt. Indtil du så overklokker selvfølgelig. Og med to RX470 og hypotetisk, så snakker vi ca. 250-270 watt. Så jeg tænker, 550 watt, det burde være nok til hele systemet, og så den der RX470 Crossfire senere hen. Så, yeah.
Og til sidst kabinettet, der kan bruge Corsair Carbide 270R. Så det er måske ikke lige den der NZXT Phantom-agtige look og det. Og måske gerne have en med vindue, det skal I selvfølgelig være mere end velkommen til at tage. Der kan jeg anbefale en Cooler Master Masterbox 5, hvis I hellere vil have det. Jeg skal nok smide under beskrivelsen, hvis jeg lige husker det. Men hvad jeg godt kan lide ved den her, det er, at den har et super clean look. Simpelthen, jeg svæver, jeg har ikke set så clean en look. Prøv at se, der er ikke nogen ventilator her. Der er ikke en kæmpe ventilator. Okay, jeg kan faktisk ikke se det, sorry. Der er ikke sådan en kæmpe ventilator over det hele, men den har kun det, den skal have brug for, men når det kommer til køling, det vil sige, at du kan svide op til 120 mm blæser. Jeg tror også, du kan svide 240 mm blæser. Hvad siger de egentlig? I teorien, ja, sådan set. Det kan vi se her. 240 mm, så du kan få a shoot ton af airflow. Og jeg tror, der kom to eller tre blæser oveni. Nu læste jeg det ikke lige. Det er også fuldstændig ligegyldigt. Men der er i hvert fald et pisse clean kabinet, og igen, hvis I gerne vil have lidt mere flashy kabinet, det kan vise jer alle jeres RGB-fis og alt det, hey, så skal I selvfølgelig have lov til det. Jeg skal nok smide et par ekstra kabinetter under ekstra listen i beskrivelsen. Men for 510 kroner får du altså et sindssygt lækkert kabinet for pengene. Og Corsair er kendt for én ting, og det er fandme kvalitet. Det kan jeg fandme roligt fortælle jer. Så der får I altså et rigtig lækkert kabinet for pengene. Hvis I følger mine anvisninger, så kommer vi til 9.537 kroner. Så det var altså den her omgang til næste, hvad synes jeg bygget, hvad jeg skal bygge til næste gang. Lad mig høre under kommentarfeltet, og hvis I kan høre forskel, så fordi jeg prøver lige nu en anden mikrofon, og det er en Razer Sirene mikrofon, som jeg har været så heldig at kunne få erhvervet faktisk. Så jeg tænker, at jeg prøver den i stedet for min Blue Snowball det næste stykke tid, så lad mig så høre under kommentarfeltet, hvad I synes. Igen så vil jeg prøve at se en af mine lidt ældre PC-bygge videoer, og så sammenligne med den her, og så vil jeg så gerne høre, hvad I synes af feedback. SteelSeries Rival 300 Mus Giveaway, jeg tror, den er et eller andet sted herovre. Den skal nok få trukket her inden for en uge. Og ellers så håber jeg, at I skulle lide videoen. Like, hvis I synes, den var god. Det er sådan, hvis I ikke synes, den var god, at komme en konstruktiv kritik og ros og ris og hvad man ellers kalder det. Så vi ses til næste gang. Nu vil jeg altså i sengen.